så er der cirkus i byen. Sådan har det lyttet 185 gange rundt i Danmark i 2010. Og nu kan I møde os igen. Det er nemlig sådan, at Cirkus Mascot og daginstitutionerne laver julecirkus i hele december måned. Så spørg i din daginstitution, hvornår vi ses til juletræsfest med selveste julemanden.